Ja, så vil vi prøve at oprette et tilbud til en rengøringskunde. Vi trykker på tilbudsgrundlag. Så kan vi se andre tilbud, som vi har arbejdet med for nylig. Til hvilke kunder, hvor tit de har bedt om at få gjort rent. Om det er noget, vi er i gang med, om det er noget, vi har sendt, eller noget, vi har afsluttet. Vi trykker på nyt tilbudsgrundlag. Nu giver jeg lige et navn på det her tilbud. Nu skriver jeg bare demo. Og så siger jeg, hvilken kunde. Vi kan passe til den kunde, vi oprettede før, Fabrikken AS. Havde vi ikke oprettet kunden før, så kan vi faktisk gøre det her. Kunden har bedt om rengøring 5 gange om ugen, og det er en almindelig administrationskunde. Vi opretter tilbuddet, og så får vi en side her, hvor vi kan se, at vi er i gang med at oprette et tilbud til Fabrikken AS. Ude til venstre af skærmen, der har jeg en række lokaler oprettet i alfabetisk rækkefølge. Det er dem, vi oftest vil få brug for. Er der lokaler i mangel, så kan man vælge hernede fra, og vi opretter løbende nye lokaler. Et felt, jeg vil bede om at være meget opmærksom på, er det her felt. Vi opererer i dag med over 4.000 nøgletal i systemet, der fastsætter tiderne på de enkelte lokaletyper, afhængig af, hvordan vi vil gøre rent. Det er jo gennemsnitstal, der er lagt ind, det vil sige, er det på et kontor, jamen så er den beregning, der ligger bagved, lagt ind som et gennemsnits normalt kontor. I skal selv være opmærksom på, om kunden er over eller under middel, eksempelvis igen med et kontor, hvor der er rigtig mange lamper, hvor der er meget nips, hvor det er træls gulvtæppe, er der pianolagt på skabe og så videre, jamen så er det ting, I skal tage højde for. Nu kan vi jo så sige her, at jeg har været ude ved den pågældende kunde, og synes kunden lå lidt over det normale, så jeg kører lige 10% over. Så starter vi, og vi kan jo passende tage et kontor. Hvis jeg trykker flere gange, så kommer der flere kontorer. Skal jeg af med dem igen, så trykker jeg her og smider dem i skraldespanden. Hvis vi nu ser på det kontor, vi har som det første hånd, der kan I se herude til højre kvadratmeterydelsen, hvor mange kvadratmeter skal man yde i timen, tiden per gang på lokalet, programmet, hvordan skal det gøres rent, her er det et normalt 511, altså 5 gange om ugen, 1 gang grundig inventar og 1 gang grundig gulv. Lokal størrelse, det kan vi passende lige til at ændre og sige, at det rent faktisk var 18 kvadratmeter. Hvis vi kigger på tiden per gang herude, når jeg trykker ændre, så er det at se, så øges tiden. Ydelsen er den samme. Herude har vi 2 kolonner, der står det samme i. Den her kolonne, det viser bare, at det er typen kontor, vi beregner på. Den her benævnelse herude er en benævnelse, vi kan ændre afhængig af, om vi vil døbe lokalet specielt. Eksempelvis hvis det er et bogholderi eller et chefkontor, så kan vi skrive det herude, og det er det, der kommer med på kundens lokalfortegnelse. Hvis der er flere lokaler, der er ens, det er det ofte, når vi snakker kontor, så kan vi bruge grupperingsknappen her og sige, jamen dem havde vi rent faktisk nogle stykker af, så har vi dem meget hurtigt registreret. Nu kan jeg vise eksempelvis på det her kontor, at jeg vil gerne vise kunden, at jeg har været opmærksom på tingene derude. Så det er bare et bogholderi, og det skriver jeg så her, og det vil sige, at den tekst kommer nu ud på kundens lokalfortegnelse. Vi kan lige tage et kontor med, og nu vælger jeg at kopiere den herfra og sige, at det her kontor var ikke brugt særlig meget, så der vil vi gerne ændre rengøringsfrekvensen. Det kan vi så gøre her og sige, at det skal kun gøres rent 2 gange om ugen. Og det vil så også sige, at ændrer vi det til 2 gange om ugen, så vil man kunne se herude til højre, så ændrer tiden sig markant per gang. Vi skal jo bruge mere tid, når vi kommer sjældnere, og I kan også se her, at så ydelsen, så er vi lige pludselig nede på 186 kvadratmeter i timen, altså næsten godt over 100 kvadratmeter mindre. Vi kan prøve at tage et par andre typer lokaler. Vi kan tage et kontorlandskab og sige, det er på 150 kvadratmeter. Prøv at lægge mærke til, ydelsen på et kontorlandskab er større end ydelsen på et kontor. Det vil ofte være tilfældet. Og det kan jo godt være, at den her kunde var besværlig, men lige nok det derinde viste sig, at der var rigtig god plads, og det var rart at have med at gøre. Så på den der går jeg så ind og siger, der tør jeg godt gå ned på 85%. Og hvis I så igen kigger herude til højre, når jeg trykker ændre, jamen så ændrer ydelsen sig markant. Vi kan prøve at tage et par andre typer lokaler. Vi kan tage et toilet og sige, at det er på 2 kvadratmeter. Det har vi små 3 minutter til per gang, og dem er der også lige et par stykker af. Så kan vi sige, at det også kan være tilfældet et forrum,
sammen med toiletterne på 2,5 kvadratmeter, og dem er der også et par stykker af. Og jeg vidste lige hurtigt nok. Sådan. Så kan vi prøve at vælge et mødelokale, og sige mødelokalet her, det er på 30 kvadratmeter. Igen kan I se en anden nydelse, det er en anden type lokale. Og der kan det være, at kunden har bedt os om, at vi skal rydde af. Så jeg skriver lige en tekst herude. Afrydning. Så kommer det også med på kundens lokalfortegnelse, og den tager jeg højde for senere med den tid, der skal bruges til det. Der er et tekøkken, og den kan vi bare lade stå på de 10 kvadratmeter, hvor vi skal huske, at vi har lovet kunden og starte opvaskeren. Det skriver vi også lige ind her. Så er der nogle omklædninger. Vi kan sige, at vi har en omklædning her på 30. Og der vil vi gerne have vasket gulv 3 gange om ugen, og igen, hvis I kigger ud på tiden, så ændrer den sig, fordi vi øgede frekvensen på gulvvasken. Og igen her, hvis man vil, så kan vi jo sige, at det var damer, så kommer det også ud på lokalfortegnelsen. Vi tager en trappe på 9 kvadratmeter. Og så tror jeg vil prøve at stoppe der. Vi kan nu se, at vi har i alt 17 lokaler. Hvor mange kvadratmeter der er. Vi kører lidt over det normale, og vi har godt og vel 80 minutter per gang. Der er lige en ting, jeg godt vil prøve at vise. Det kunne jo være, at nu siger jeg, at jeg er færdig, men jeg har rent faktisk glemt et lokale. Jeg har glemt en reception, så den tager jeg lige og tager der. Og siger, receptionen, den var på 16 kvadratmeter, men den skulle faktisk have stået lige heroppe efter kontorlandskabet. Jamen, så går jeg bare ned her og siger, jamen, den her flytter vi lige op efter nummer 60 og siger 65 og trykker opfrisk. Så kommer lokalet op, hvor det hører hjemme og står i den rigtige rækkefølge. Ja, det var første del af tilbudsoprettelse. Den næste del tager vi om et øjeblik. Tak for nu.